Nemt. Mit navn det er personlig træner. Så er I godt der? Jeg tog mit eget navn og forbandt det med min profession. Genial. Er du også træt af at være tyk? Så tab dig. Jeg kan gøre dig smuk, og du kan gøre mig rig. Giv mig dine penge, jeg bliver rig, og du bliver smuk. Eller i hvert fald tyndere. Vi får se. Strong man! Hvis man tager S'et ud af fast food, så bliver det til fat food. Og så kan man jo godt forstå, at man bliver fed af at spise det. Fordi fat betyder fed, bare på engelsk. Oversat til dansk. Bokstav. Crossfit. Det du skal gøre, det er, at du skal stoppe med at spise. Fordi ellers så når du at spise for meget. Så du skal stoppe med at spise, og så skal du spise, og så skal du stoppe med at spise igen. Det kaldes at faste. Men fast nu ikke for hurtigt for fanden. For hvis du faster for hurtigt, så kan du gøre ligesom i Too Fast, Too Furious. Og den har du måske ikke set den film, hva'? Der, hvis man kører for hurtigt, så får man bøder og bliver stoppet af politiet. Og så har man jo ikke nogen penge, vel? Så kan jeg ikke blive rig, jeg kan ikke tage dine penge, og du kan ikke blive smuk. Eller tynd, eller hvad fanden du vil. Eller stærk, eller... Okklusionstræning for hjernen. Bodybuilding! En gang der trænede en, der havde kræft. Han blev smuk, han blev fit, han blev sundere, han fik så meget energi... 2 sekunder. Jeg kan ikke se mine andre, jeg har den på, mand. Han fik så meget energi, han kan bare ikke fortælle om sin rejse, fordi han er død. Men alt det, han oplevede, det kan du også få. Yoga. Body, beer, ding, tjue. Bare, fast, fjert, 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 fjert. Døjer du også med smerter, så bid smerten i dig og mand dig op, mand. Men mindre du er en kvinde, så tag en Panodil og kom op på den treadmill. Du vil jo ikke have en fed røv, vel? Kæft, hvor er du smuk. Og det kan du også blive. Og det kan alle dine venner også blive. Så tag alle dine tykke venner ned i mit opslag her. Så jeg kan gøre dem smukke, eller tynde, eller whatever, mand. Det kommer an på, hvor mange penge de har.